nu er jeg for alvor sådan rigtig gået i gang med at lave den her radiatorskjuler her. Og nu har jeg fået de første fire ender af det her træ lavet færdigt, eller måske kun tre, fordi jeg dummede mig lige før, men det kan jeg lige vise om lidt. Og fremgangsmåden, som jeg bruger, det er faktisk den samme måde, som jeg har lavet rammen til et spejl på for snart lang tid siden. Og hvis der er nogen, der har lyst til at se den, så lægger den inde på YouTube et eller andet sted. Nu kan jeg ikke huske, hvad den hedder. Hvis der er nogen, der gerne vil se den og ikke kan finde den, så kan I lige bare sige til, fordi så lægger jeg lige et link til den. Men det går så ud på, at jeg tager de her stykker træ, og så høvler jeg lige halvdelen af dem. Og nu har jeg så lavet den her ende færdig, og den her ende færdig, så den her passer hernede i. Og grunden til, at jeg gør sådan, det er jo så fordi, at det træ, som jeg har, det ikke er langt nok til, at det kan nå hele vejen hen. Og samtidig med, så bliver jeg faktisk også nødt til at have den her, fordi det der hulplade, som jeg skal have lagt i til allersidst, som en metalplade, det er heller ikke langt nok til, at det kan nå hele vejen. Så derfor gør jeg sådan. Og det ser faktisk rigtig ud til, at det bliver rigtig fint. Det er i hvert fald ikke mere end et stykke sandpapir, lige kan klare de her kanter, der er tilbage. Men det, som jeg sagde før, jeg dumme med lige før, og det er det der er hagen ved, når man bruger sådan et genbrugstræ, det er, at man skal lige huske at vende og dreje det 20 gange, inden at man bruger det, fordi ellers så ender man med et eller andet dumt hul eller andet. Og det gør jeg faktisk lige før, fordi at du har været så heldig, at jeg har fået halvdelen af sådan et hjulhul lige til at sidde her. Og nu var pinden heldigvis lang nok til at korte den af, og så lave en ny ende igen. Og det tror jeg faktisk, jeg bliver nødt til for at være sikker på, at det bliver helt godt. Men der er lang vej nu, fordi jeg har en masse af de her ender, jeg skal have lavet endnu. Og det kommer lige til at tage lidt tid, men sådan er det. Og mere var der ikke at fortælle dig.